og velkommen til den her video. I dag er vi lige ude at gå med Brownie, min hund. Og vi skal op til tanken, som der er tæt på her. Og så skal vi købe noget slik, og så skal vi lave en... vi smager på mærkelig slik, så vi køber sådan noget slik, som vi aldrig har smagt før. Så ja, vi vender bare tilbage, når der kommer noget spændende. Hej! Okay, lille update. Vi har 100 kroner med, hvis I vil vide det. Og vi køber nok for 100 kroner måske. Det kommer an på, hvor meget slik der lige er, som vi ikke har smagt. Det skal være noget, vi begge ikke har smagt før. Så ja, er der andet, vi skal sige? Nej, ikke udover at vi er på vej derover. Ja, vi er på vej derover, hvis I ikke ved det. Så ja, så vender vi tilbage, hvis der sker noget nyt. Så ja. Okay, nu er vi her derhenne. Lad os lige gå ind. Så ja. Så bliver Brownie linket et sted derovre. Så ja. Linket, det lyder lidt, men ja. Ja. Okay, vi kan ikke finde, hvad for noget slik vi skal have. Vi har købt sådan for 60 kroner, ikke? Ja. Jo. Og det ligger oppe i kassen lige nu, så vi har stadig 40 kroner tilbage. Har du smagt det her? Ja, har du også. Så godt. Vi prøver at finde noget. Nu er vi tilbage. Nu har vi fået alt slikker. Vi dømmer fra 1 til 10. Og her har vi vores drinks. Det første. Hun har med filur, og jeg har med Champagne. Nej, Københavnerstang. Så ja, vi vil bare smage nu. Jeg har aldrig smagt det, bare så godt. Min, den er ret god. Hvis jeg lige går ud af billedet nogle gange, så er det fordi, lige skal... Altså, Brownie er lige ved siden af mig. Så ja, jeg skal lige sådan gøre noget ved det. Fra 1 til 10 får den her nok 7. Min får også 7. Så ja, godt. Godt, det er det her slik, vi har. Vi har sådan noget sådan forskelligt til slik. Så ja, vi vil bare begynde. Okay, det første vi vil tage er den her. Det hedder Dipper. Cherry Caramel. Så ja, det vil vi bare åbne her. Godt. Ja, vi går videre til den her pizza dims. Vi tager den her til sidst, fordi at... Vi tror, det er tyggegummi. Vi tror, det er tyggegummi, og det er bedst at tage tyggegummi til sidst, fordi så er det lidt mærkeligt at tyggegummi, mens vi spiser andet slik. Så ja, og den har sådan en her pizza. Altså ja, sådan en her pizza ting. Og så har sådan en 7 minutter indpakning, synes jeg. Det ligner sådan en pizza her. Så vi åbner den bare. Ja, vi sidder ude for tanken nu. Godt, jeg er vegetar, hvis I ikke vidste det, så altså, og hvis der er allerede nogen, der ved det, så holder jeg fri i dag, fordi jeg skal jo prøve at smage noget slik, som jeg aldrig har smagt. Jeg vil gerne have det her stykke med nogle champignoner og et eller andet. Jeg vil gerne have det her stykke med nogle champignoner og et eller andet ost, tror jeg det er. Ja, godt, så tager vi. Jeg kan ikke særlig godt lide. Jeg giver det en 3'er. Jeg ved ikke, det er en 5'er. Prøv lige at smage den der. Jeg tror, den smager bedre. Men jeg vil gerne have den her. Nej, hvorfor smager den der bedre, tror jeg? På grund af det, jeg har. Okay, ja. Ja, vi går bare videre til næste ting. Så at det... Altså, vi har ikke en bestemt rækkefølge, vi tager bare ind. Se, det er Brownie. Hvis hun kommer ind i billedet, så nogle gange så er det sådan, ja. Men det er sådan, er du okay? Gummy fries sour. Så det er sådan noget surt, sådan en slags vingummi noget, som der så skal forestille sådan, pomfritter, ja. Og vi synes, de er ret nuttede. ja, De er pakket ind i sådan. de er pakket ind sådan en Ligesom McDonald's, faktisk. ja. Hej, Brownie. Se, det er ret nuttet, synes jeg. Se, det er sådan, har den sådan en lille her. Så ja, vi vil bare tage.
Der står de sure. Så. Ej, nu Okay, går jeg faktisk også... er det ikke særlig sure, synes jeg. Nej, lidt, altså... Det er ikke særlig sure, kun lige i starten. Okay. Jeg vil give den... Jeg vil give den en 4. Jeg vil måske give den 5, tror jeg. Sådan lidt. Nå. Godt. Så synes jeg bare, vi skal tage den her. Rio Caramel. Her fra mærket Malaco. Så ja, den har jeg smagt. Så ja. Ej, det dufter da godt af karamel. Jeg elsker karamel. Baby. Ja, jeg tror, det smager godt. Klar, 3, 2, 1. Det smager godt, men det er hårdt og tricky. Jeg tror min tand var i færd at falde ud. Jeg giver den en 8. Jeg tror minuspoint, fordi altså, den er hårdt og tricky. Jeg giver den en 7. Det gør også ondt i min tand, når jeg tykker i den. Kom lidt ind i det. Så tager vi den her. Et eller andet Haribo. Ferskner. Persikor. Så er det et andet land på. 3, 2, 1. Det smager godt. Fire. Eller hvad man skal sige. Man har ikke det. Jeg vil gerne. Undskyld, hvis der er noget larm, fordi derovre så fikser de biler. Så. Næste går vi videre til den her, som vi havde i starten. Som vi troede, der var tyggegummi. Det smager af det der med uam, halløj. En 6'er? Jeg kan ikke særlig godt lide smagen. Så jeg må nok give den en 4, tror jeg. Nå. Videre til det sidste her. V6 Junior. Tyggegummi. Tutti Frutti. Sukkerfri bubble. 3 tøjne. Især den smager sådan underligt, så skal man lige smage det ordentligt. Det smager lidt fint nok. Jeg vil give den en 5, tror jeg. Hvad vil du give den? En 4. Jeg kan ikke helt særlig godt lide smagen. Den kan jeg godt lide. Nå. Det var alt for den her video. Undskyld, hvis vi smaskede i den her video. Det ved vi ikke helt. Men ja. Og husk at subscribe, like, abonnere. Og så ses vi i vores næste video. Hej hej!